det at få lov at starte helt fra scratch, det kunne være en lidt spændende udfordring. En af grundene til, at det er helt sådan, det er, at vi bliver altid puttet ind i gamle lokaler, ligesom vi er blevet det her nede på Mofibon. Fordi de siger, at der er en god atmosfære, det må jo være noget for jer. Og det er det rigtig faktisk det. Altså, vi vil også gerne have lov at skabe vores egen ro. Hvis vi skal fortælle vores historier godt, så skal vi også have lov at skabe vores egen ro. Det har været Kunstmuseernes privilegium at kunne bygge nye museer. Det har ikke været i Kulturhistoriske Museer. Og det er også der har